Så sidder vi her inde på public. Fuck yeah, jeg har så svært med at sige det. Bare kald det AR. Ja, okay. AR, som vi kalder det. Ja, vi vil optage det. Og vi har Markus med, og det er mig. Ja. Og syg Shrek. Ja. Og vi er i hak lige nu, sådan... Ja. Hello. Så her. Jeg er på vej med Rak. Map. Nu går hjernen gik op. Ja. Fuck, der var en loopback her, nu er det helt vildt. Jeg er over ved Ken. Okay. Kan du godt se tårnet? Ah. Det kan jeg se, for jeg er lige ved siden af. Okay. Så jeg synes ikke, at se, det bliver der. Ja, der var flere, var det ikke det? Og i dag er vi inde på Remage, eller hvordan man udtager det. Man kan vælge nogle andre på Reborn og Arvind og sådan noget. Men vi havde bare Reborn, det er det lorteste map nogensinde. Ej, det tør mig ikke at spille på, nej. Jeg ikke givet på at spille på det. Kæft, det sådan bliver, men så står spring på, tror jeg. Okay, jeg har så ikke mere plads. Shit, det er også en spørgsmål til på dig. Det ved jeg ikke. Kæft, med at tænke over, så synes jeg faktisk, at PCS. Lyder det ikke sådan? Hvad for noget? Jo, at du PCS. Ja. Så lyder det faktisk mega meget som om. Og jeg har fundet en bil. Har det? Yes. Og der er hak. Yes. Lige er bare sådan en kæmpe, bare sådan. Jeg ved, der er en flere gange, for jeg så flere gange. Jeg føler mig godt. Okay. Og det er ikke sådan gigantisk map, det her, men det er stort. Nej, men det er større. Det er i hvert fald mindre end Reborn. Så det er derfor, jeg spiller det. Er det der skud til min? Nej, det er Megaville. Jeg havde bare... Jeg kan næsten ikke se forskel på Megaville og så... Se. 23. Jeg kan heller ikke lide, at jeg se så 25, men jeg også pisse meget, når jeg kører skud. M3. Hvor mange ting føler du lige var? Jeg vil hellere have en M3 i stedet for. Der er det M3. Det var sådan en midler, og det er bare sådan fucked. Kan I lige få den 2 hjul mere, så går jeg over til dig. Jeg tænker, at jeg kun er der. Hvor jeg har fundet kompas, nu vil jeg komme over til hak. Kommer du over til hak? Ja. Okay. Hvor der bliver der. Dræb, bom. Der er også en bagfra. Hvordan? Jeg beskudt, der er 3 players. Undskyld, jeg kan høre den der dødsmusik her i baggrunden, men... Kan lige skrue ned? Der var 3 players, jeg beskudt bagfra, og så en på en shotgun. Det var lidt fucked. Der var rip dig. Ikke rip dig, rip mig. Ja. Jeg fik bare sådan 2 ripper, og så var Så det. er der ikke flere hjul, fordi jeg har lige fundet et hjul. Ej, spil, man. Jeg må strække mig selv. Jeg spiser sådan. Skal vi spille os fuck lige nu? Hvad spiller du nu, mand? Hvor der lige er. Okay.
Nej, det skal jeg et hjul mere på. Sprutter lige ved siden af Ken, det kan jeg ikke lide. Og det var der, du døde, jo. Ja. Ej, jeg kan ikke lide mit ben, de er fucked. Easy up. Så er det der. Så går vi lige her, hvor der er mine. Så står jeg og gemmer mig inde i det her hus her. Skal det? Fordi der er en player med en ambulance herovre. Jeg tror nok, han er gået så eller. Altså, jeg får noget survival backpack. For noget snigmormesk. Jeg synes bare, der er ikke så mange skud til en MK13. Nej, MK23. Og det er heller ikke lige verdens. Jeg prøver det per år. Verdens nemmeste ting. Please sig der er et dæk. Jeg må have et dæk her. Okay, jeg løber herhen. Der er en kors lige der. Ja, undskyld, jeg ikke brugte en bloodbags. Der er det fordi, jeg skal bare lige have de her ting her. Jeg ved ikke godt, bloodbags de er nødvendige, men... Bloodbags. Ja, så... Jeg dropper det, når man er fucked up. Jul. Mangler du jul? Nej, jeg har jul. Jeg har fået over 3 jul. Skal jeg komme til du? Jamen, jeg har den ved at aktivere om 5 sekunder. Jeg vil bare gerne have en jerrycan. Jeg vil altid bruge for, men jeg finder en snorre. Har du en bil endnu? Nej, jeg skal lige over til bilen. Jeg synes lige, jeg hørte en bil. Hvad? Jeg synes bare lige, jeg hørte en bil. Jeg tror også, du sagde, at der var en ambulance, så jeg tror nok, jeg ved også. Jamen, jeg tror, den er flygtet. Var der ikke en NT over i nogle af de her steder her? Hold nu kæft, der er dæk over alle. Jeg har godt fundet 7 dæk. Jeg har ikke brug for flere dæk. Jeg bruger din jerrycan, det er det eneste, jeg bruger på. En jerrycan. Jerrycan. Jeg kan ikke engang løbe så langt. Hvad er klokken egentlig, Mario? Skal vi nå til det? 3-16. Okay. Nu skal jeg til min chat væk. Nå, så tilbage. Og det er fordi, jeg kommer til at gå ud til nej, dyr. Jeg synes bare, jeg så en anden type på et tidspunkt her. Men den er nok væk. Nå, men jeg fik fuel tank part. Det. Der havde den allerede. Nej, det kan jeg lige så godt sætte i bagved. Hvorfor kan den egentlig ikke bevæge sig? Nå, det er fordi den mangler et til hjul. Det skal jeg ikke. Så der er alligevel hjul lige her. Nej, ja. Sådan der. Okay. Fuck. På den. Ja. Og så bliver Marius lige forstyrret der. Det kan jeg lige. Sådan der bil.
Ja. Okay, hvor skal jeg køre hen? Jeg tænker, at jeg kører over til det her, den der helikopter så herovre. Måske. Hvis jeg kan da altid springe godt ud. Hvad er det der for en by? Det kan jeg bombeflats. Jeg tror nok der. Ej, jeg skulle have en ny engine. Den er ikke god nok. Så jeg bare lige, hvad vi får her. Var det så nogen både? Eller hvem der er her? Så, tilbage. Godt. Okay, jeg er der for noget jerrycan og alt til mit DTV nu. Og jeg mangler alt og selvfølelse som pass. Min bil går, nej, ikke min bil, men DTV går faktisk pisse på det vejen. Jeg burde kunne få nogle ting her, så men det var der ikke. Det er også for en jerrycan. Nej, okay, godt. Mads, hvor er du? Jeg er over ved... Det kan jeg ikke se lige nu. En interessant by. Ja, det er fordi jeg har lige fundet... Føler man godt loot derovre? Nej, hvad laver jeg? Så kører jeg ingenting, så hvis det er engine. Brænder bilen. Ikke bilen, men til bilen. Kan jeg ikke se, hvor jeg er nu? Hvad det er? De skal bare køre over til dig. Jeg har the map. Ja. Okay. Skal vi ikke slutte nu, Mark? Jo, det kan vi godt. Så slår jeg lige her i bil. Vi ses YouTube. Husk at like og subscribe, så vi bliver rigtig glade. Der kommer en ny episode. Undskyld, jeg har været lidt inaktiv her for det seneste, men ja, vi ses.